lige give ord til institutleder Mads Nielsen. Værsgo. Jamen tak skal I have. Det er så første gang, jeg står her i den egenskab. Jeg har siddet ude på de røde bænke tidligere, fordi udover at være institutleder, er jeg også alumne fra DIKU. Tilbage en gang. Ja, lad mig sige det så meget. Jeg var den første fra mit rushold, der blev færdig. Og det tog væsentligt længere, end regeringen vil tillade, nogle studerende vil gøre det i dag. Ja. Jeg giver en kort intro her, og så har I programmet for dagen heroppe. Vi har Michael Seifert på, vi har Anders Søgaard på. Hej Michael, vi har været på skitur sammen før, har ruskudset sammen og så videre. Så har vi en pause, og så går vi over i at se på, hvad skal dataloger med kvinder, eller hvad skal vi med kvinder på DIKU, ud fra en noget sørgelig, på en noget sørgelig baggrund, hvor selvom vores optag er steget og karaktererne er steget, så er vores andel af kvinder faldet her over de sidste år. Så lad os finde ud af, forhåbentlig, jeg tror ikke, vi får løst problemet i dag, men lad os berøre problemet i dag her senere. Og så går vi over til årets DIKU-revy og lidt våde varer til sidst. Så, Datalogisk Institut, som det så ud dengang, jeg var studerende. Vi er rent faktisk flyttet ind, nogle af os, igen, så vi er stadigvæk tilbage på UP1, men det er ikke fordi, vi er blevet samlet, det er fordi, vi er blevet spredt på endnu en adresse, der også er UP1. Men det er ud fra en betragtning om, at vi er vokset ud fra de tre adresser, vi var på, så nu er vi ved lige så stille at overtage det gamle igen. Forhåbentlig kommer der en løsning på det på et tidspunkt, hvor vi kan sidde lidt mere samlet, selvom vi har planer om fortsat at vokse. Her er så lidt det, vi er kendt for, og det skyldes jo alle dem, der har gået igennem. Vi er jo det første datalogiske institut. Det, altså, nu, I må godt klappe lidt undervejs. Så vi er det eneste danske og i øvrigt skandinavisk universitet med en Turing Award-winner. Til teorikonferencerne er vi dem med klart flest artikler på de her topkonferencer. Den sidste er en sørgelig nyhed, fordi vi har misset det der DM i programmeringen en enkelt gang. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Så vi må godt klappe af nogle af de andre. Så har vi den højeste internationale rating. Det er noget, man i universitetskreds går meget op på, og det er specielt også, når vi nu begynder at tage, eller nogle år har taget internationale kandidatstuderende ind. Så betyder det meget for os, hvilken rating vi har, fordi at det ser de udenlandske studerende meget på i den forbindelse. Så klap igen, ja! Og så har vi også fostret nogle gode virksomheder, blandt andet Sitecore, som vi skal høre mere om fra Michael om lidt. Yay! Og så er DIKU den datalogiuddannelse i landet, der har det mindste frafald og den højeste løn for dimittenterne. Og det er den sidste del, der er nok vigtigt for nogle af jer. Så her er så sat op nogle af de ting, der kvalificerer nogle af de ting, der var. Jeg har klippet ind over her noget med indkomst efter 10 år. Hvis I ser det til sammenligning med de andre universiteter her, kan jeg sige, at det var ikke bare en påstand. Det er faktisk de højeste i landet blandt datalogerne. Ledighed. Der er 12% af de nyuddannede, og jeg tror, det er efter 3 måneder, ikke? Det er taget, så der er nogen, der tager sig en der tager sig en ferie, og så efter 10 år efter endt uddannelse, der er den nede på 0. Så er ferien slut. Ja.
Og her er frafald på de forskellige studier, blandt andet frafald på bacheloruddannelsen, som i hvert fald dengang jeg var studerende, var noget højere end det er her, men hvor vi også ligger i den laveste ende i, eller ligger som den laveste i landet inden for datalogi bachelorerne. Og det skyldes jo ikke bare det, at vi er DICO, men rent faktisk, at det er noget, vi over en årrække har arbejdet hårdt med det her, med at prøve at få lavet et studiemiljø, hvor det er til at holde ud at være i, og hvor det er til at også få sammensat et bachelorprogram, der faktisk er til at kunne bestå hen ad vejen, og også nogenlunde til tiden. Så der er arbejdet både med indhold og didaktik osv. Vi er i dag, og det tal, der ændrer sig i den rigtige retning. 135 ansatte, 45 adjunkt og op efter i hierarkiet. Og vi har 1300 studerende cirka over de forskellige uddannelser. Vi har nu 4 adresser, og det vokser forhåbentlig ikke. Og i år, der har vi 180, som er startet på datalogistudiet. Og det er også noget, vi forventer vil stige over årene, hvis vi kan blive ved med at få den øgede søgning, som vi har. Fordi vi har, som I også ved, ikke noget problem med at afsætte kandidaterne i den anden ende. Så, det vi ser med, en af grundene til, at vi tror, at vi kan tage flere ind, er også, at bare fra 15 til 16, der er gennemsnittet for at komme ind og læse datalogi på DICO, det er steget med 1,2 bare på et enkelt år, sådan at vi efterhånden har et snit, som ligger der omkring, hvor vi gerne vil have det, og måske endda også lidt højere, så vi kan godt... Men det er sådan en balance, fordi vi skal melde ud til folk, hvor mange vi vil have, eller melde ind til ministeriet, hvor mange vi vil tage ind, før vi ved, hvem der har søgt. Så det er sådan, hvis vi sagde 300 næste år, så kunne det være, at der ville komme en masse, som bare havde det som 17. prioritet og ikke gad være her. Og sådan. Så det er sådan en balance, vi skal holde. Jeg er tiltrådt som institutleder her den 1. januar, og vi har de tre sektioner på DICO, som vi har haft den sidste årrække, hvor Fritz, som I lige så og kender fra gamle dage, er i algoritmik og programmeringssprog. Så er der Human Centered Computing, som ligger på vores adresse på Amager ude på KUA. APL-sektionen ligger her på HCE. Og så er der billedgruppen, der også laver machine learning og meget andet, eller dataanalyse, kunne vi næsten kalde den, sektionen efterhånden, fordi den er vokset meget i den retning, som ligger over i vores gamle lokaler på Sigurdsgade, som også var der dengang, jeg startede med at læse. Så det er, vi har overtaget de lokaler igen. Så af hensyn til tiden, så vil jeg ikke gå meget ind i, hvad vi laver i sektionerne, fordi så kunne jeg tale alt for lang tid her. Der står en masse forkortelser her nedenunder hver sektionerne, og det er et tegn på, at vi efterhånden har rigtig mange eksternt fundede projekter og projekter med samarbejdspartnere. Vi har efterhånden en økonomi på 30-40 millioner kroner om året, hvor vi omsætter andre folks penge til at bedrive forskning for. Og det er også en af de ting, som vi ønsker at vokse. Og det er en blanding af anvendte projekter, teoretiske projekter fra det europæiske forskningsråd, det danske forskningsråd, fra Innovationsfonden og direkte fra industri også. Her er så Human Centered Computing, at blandt andet lave de store skærme, I kan se der, og også en lang række af projekter, de er involveret i. Og billedgruppen, hvor jeg selv har trådt mine barnsben og sidenhen kommet tilbage til efter at være nogle år på ITU, og Panum har jeg skulle hjælpe mig også været på, også involveret i nogle projekter ud af selv. Jeg tror, jeg vil stoppe min del af det her af hensyn til tiden. Så har jeg vundet 1 af de 7 minutter, jeg satte til ved at komme væltende ind af døren.
Tak skal I have.